Kasper, den første træningskamp hernede i Dubai, hvad var det for en kamp, du oplevede på banen? Jamen altså, jeg tror, det er en af de mest intense træningskampe, jeg nogensinde har spillet. Altså, det var to hold, der gerne ville vinde, og to hold, der gik ind i hver eneste nærkamp, så det var selvfølgelig en fed træningskamp at spille, og så får vi også en sejr hernede, så alt i alt har været en god kamp for os. Hvordan synes du, I hang sammen? Det var måske svært i den første kamp mod Lyngby på en svær bane og så videre. Hvordan hang I sammen i dag, synes du? Ja, man kan også se, at vores spil fungerer bedre. Altså, vi kommer på en bedre bane i dag, og man siger, bortset fra de første 15-20 minutter, så føler jeg egentlig, at vi er sådan rimelig kontrol. Altså, vi skaber klart de fleste chancer og kører bolden bedst rundt, så på den måde synes jeg egentlig også, at det er fortjent, at vi vinder. Jeg hørte Anders Storskov, da du hen mod slutningen lige råber til dig, du er ikke engang træt, Kasper. Er det rigtigt? Ej, jeg vil sige, at de sidste 10 minutter var jeg sgu lidt træt, men det var dejligt at få 90 minutter i dag, og vi får bygget på stille og roligt, og man kan selvfølgelig også godt mærke, at rent personligt, der mangler jeg stadigvæk lidt, og det er vigtigt for os ligesom, at få bygget mere og mere på, og det føler jeg, at vi gør jo flere kampe, vi ligesom får her hen ad vejen. Det var sådan mit sidste spørgsmål. Hvordan er følelsen som hold efter den her kamp? Jamen altså, jeg synes, vi kan tage meget med fra kampen. Vi får kreeret nogle gode angreb til tider, og føler egentlig også, at vi spiller bedre end Malmø i dag. Og når man kigger på Malmø, så er det altså heller ikke hvem som helst, vi møder. Så på den måde, så er vi sådan en god fornemmelse frem mod de næste par kampe også. Kampen sparkes i gang af Unibet.